Pack provides innovative packaging solutions for the food industry, offering more than 1,000 different types of aluminium and plastic food packaging solutions. The company is constantly looking for innovative ways to optimize production and improve the work environment for its employees. Stationen, hvor vi bruger griberen for OnRobot, er med til at kompensere for en pakkeproces, som operatøren tidligere har håndteret manuelt. Det gør den helt konkret ved, at den stabler nogle bakker oven på hinanden og presser luft ud af. Det har været en manuel proces, som har indebåret rigtig mange gentagne bevægelser, tunge løft og et stort skulderpres. Det har vi fjernet fra medarbejderne i dag til stor gavn. Vi synes, OnRobot-griberen er nem at arbejde med, fordi at vi kan ved kun at løsne og spænde 4 skruer, skifte fingerspidsen ud til det, der lige præcis passer til vores produkt. Hvis vi havde valgt at specialbygge en griber til det enkelte produkt, så skulle vi købe en griber til hver eneste produkt, og det har været den mest større omkostning i forhold til, at nu har vi købt en griber, hvor vi nemt kan skifte om. Vi har lavet nogle test ud på værkstedet med griberen og med robotten, og det har taget nogle dage at lave selve programmeringen. Da vi så skulle have den ud i drift, tog det cirka en halv time, så var den oppe at køre fuld hastighed. Og vi producerer jo rigtig mange forskellige varer, og vi har rigtig mange forskellige kunder, og vi lever af at producere skræddersyede emballageløsninger. Så vi er jo hele tiden ude at prøve at tilpasse både produkter, men også pakkeprocessen til den enkelte kundes behov. Hvis man som virksomhed arbejder med kollaborative robotter, så vil jeg helt klart anbefale griberne for OnRobot, fordi de har en fleksibilitet og en mulighed til at skulle skræddersy lige præcis det behov, man har, som vi ikke har set andre tilfælde af.